Det er så truk nummer 18, og der er heller ikke nogen grund til lige at bruge tid på at introducere til den maskine, fordi indretten det er fuldstændig den samme. Det der er forskellen her, det er at vi har en anden mastetype her, og den består i, at her der har vi igen det vi havde på stablerne, en frisægtsmast. Vi har ingen løftecylinder her midt i. Her ser løftecylinderne ude i siden igen, så vi har fuld udsyn her midt i. Så vi kan ikke rigtig bruge den her med 8-10 cm på løftecylinderen. Det findes ikke på den her, fordi den har en mast, som hedder en begrænset friløftsmast. Og det vil sige, det skal jeg lige prøve at demonstrere for jer om lidt. På alle de andre maskiner, når vi løfter gafleren, på de andre maskiner, der kan vi faktisk løfte gafleren helt ned fra jordniveau eller gulvniveau op i toppen af indemasten. Så begynder indemasten at skyde ud. Det hedder fuld friløft. På den her, der har vi begrænset friløft. Det vil sige, her, der når jeg begynder at løfte gafleren sådan 20-40 cm over gulvet eller over jorden her, så begynder indemasten at skyde med ud. Så derfor har den en anden mastetype. Så muligheden for at se den rigtige højde her, den er lidt anderledes. Så det vil sige, når jeg nu kører ind, eller sætter jeg ind i maskinen, og begynder at løfte gafleren op, så skal I kigge på toppen af masten derude, fordi afhængig af hvor høj I nu er, så er det det fikspunkt I skal finde på masten her, som passer med de der 15-20 cm. Og nu skal jeg prøve at demonstrere for jer. Se, nu har jeg gaflen sådan nogenlunde i vandret dernede, og nu løfter jeg op. Og kan I se her, lige snart jeg begynder at løfte her, så begynder indermasten at gå med op med det samme. Nu er den helt nede, så den har ingen friløft overhovedet, den her mast her. Så nu har jeg løftet sådan cirka 15-20 cm op hernede på min gafler, og så skal jeg finde et fikspunkt heroppe, afhængig af hvor høj jeg er, så nu passer det på den højde, og så det er det, I kører efter. Det er den måde, man gør det på. Der er ikke andre måder. Men når I nu har kørt på sådan en maskine i en 3-4-5 dage fra morgen til aften, så ved I alt om det, så er I begyndt at have lidt erfaring, så lærer I lynhurtigt det. Opgaven her, den går i alt sådan helt på, at vi har nogle kabeltrumler. Vi har fire styks til den her opgave her. Og fire styk kabeltrumler, det vil sige, at vi placerer to i hver side. Her kan I se, at vi har en i den ene og en i den anden, og så kører vi hen for enden af vores anden bil herovre. Der står de sidste to. Og det man gør, det er, at man kører faktisk ind med en gaffel her og en gaffel her, og løfter op i kabeltrummen og sætter den først her, og så sætter man en ovenpå i den ene side og en ovenpå i den anden side. Og så må I sådan set selv om I kører med en eller to trumler ad gangen, fordi øvelsen er stort set den samme. Det der er vigtigt for jer her, det er, at de står inden for siden på lastbilen her, og de står pænt ovenpå hinanden, og i øvrigt helt tæt hen på enden af lastbilen også. Det er en del af opgaven, at det, der kan man bruge sin sideforskydning. Så jeg kan lige prøve at gå hen og hente en kabeltrummel og sætte ovenpå og lige vise, hvordan det er. Når man parkerer den her truk i den her opgave her, det er lidt anderledes herude i gården, så må man gerne holde her. Det der med at dreje trukken om at holde her, jamen det er lidt dumt, fordi så holder man jo sådan set foran rørene her, som hører til en anden opgave. Så man må gerne holde her, fordi det er det område, der hører til den opgave og den truk, når den kører med kabeltrumleren. Er man i den situation, at man holder herover, når der nu blev sagt parkering, jamen så bakker man bare egentlig ud, og så holder man bare her i stedet for. Det her det er også et område, der hører til den truk. Og så kan vi lige gå hen og prøve at se depotet herhenne, bag ved anhængeren herhenne, der hvor de skal stå. Og der står de så i to stakke af to stykker ved siden af hinanden, ligesom her. Så de to, der står derhenne, egentlig, der sætter man så bare en bagved her, og en anden en ovenpå. Og når det hele står her, jamen så begynder man bare at køre frem eller tilbage igen. Man bliver bare ved med at køre, indtil der bliver sagt parkering. Sådan er det i alle øvelserne. Det næste issue her, det er, nu kan I forestille jer, at der står en kabeltrumle her, og den tager jeg og skal derhen med. Jamen så er der nogen, de bakker simpelthen helt her tilbage, det er også rigtig godt tænkt, men så vil de gerne køre fremad. Det er der bare ikke plads til. Det her, det er jo en mur. Så vælter man den her, og det skal man ikke. Så den bedste måde at gøre det på, det er, at man kører ind og tager trumlen her, løfter den fri, og så bakker man sådan et S-sving herud. Herude er der jo masser af plads, så bakker man herude, hvor der er masser af plads her, og så kører man frem og kører derover. Det er måden at gøre det på. Nu henter jeg lige trukken, og så prøver jeg lige at tage en derhen og køre tilbage igen, så kan vi lige lynhurtigt se, hvordan det foregår. Thank you.
Der er lige en ting, jeg skal forklare jer. Det er, at på de her tre motortruks her, både de to gastruks og på dieseltrukken, den her glidekobling, det har vi forklaret om, hvordan den fungerer. Men det er således, at når man træder den her kobling helt ned og bremser maskinen af, og man gerne vil løfte sine gafler hurtigere op, så træder man den bare helt ned og giver gas, så overfører den egentlig kraften fra køremotoren til hydraulikmotoren, og så kan man løfte sine gafler hurtigere op. Det kan jeg lige prøve at demonstrere for jer. Nu er gaflen helt nede, og så kan jeg se, nu vil jeg gerne løfte gaflen op. Det går ikke for hurtigt. Nu træder jeg så pedalen helt ned, selvom jeg har den i gear og løfter min håndbremse klart her kører. Så træder jeg den bare helt ned. Helt ned med den, og begynder at løfte, og så giver jeg gas. Så kan I godt se, så kommer gaflen hurtigere op. Det er en måde at gøre det på. Igen. Og bakker herud, hvor jeg sagde, der var god plads før. For den er vandret, inden jeg kører ind i anhængeren. Kører lige min sideforskydning lidt over, så der er plads til at komme ind. Så lige inden jeg sænker den, så kører jeg lige sideforskydningen helt hen, så den rører ved enden. Og sikrer mig selvfølgelig, at den er inden for siden af lastbilen. Og så parkerer vi bare her.